Hallo alle sammen, det er Nick Rode tilbage igen med en ny video. Men den her gang, jeg vil gerne lige komme op med en hurtig ting, så jeg ikke ser de her kommentarer nede i kommentarfeltet. Der er en biblyd, der kommer op 100 gange i den her video her. Og det er en meget lille bitte lyd, men det kan være den irriterende. Så bare lige for at sige det lige hurtigt, det er ikke mig, der gør den her biblyd. Det er spillets våben, der gør det her. Det er en fejl, der er i spillet lige pt. Den har ikke været der før, men den er i de her klip her. Så jeg undskylder for biblyden, og så slipper jeg forhåbentlig for, at jeg ser noget lignende det her. Nick, der siger altså en biblyd igennem videoen. Hvorfor det? Nick, vi rigger lige nu. Det gør vi. Okay, jeg har kun 17 liv. Shit. Nå, han stak mig ned. Nej, han stak mig! Fuck, han er heldig, vi havde... Så går han smidt op og skyder ham bagefter. Okay, godt nok. Han er bare heldig, vi havde så lavt liv. Mads, er det dig, der er bag foran mig? Ja. Nej, så går vi videre, Mads. Kom så. What? Fuck, er det nederen? Okay, der er 2 udenfor, Mads. Mads, kan du nok dem? Der er 3, der er en bagved dig. Fuck! Jeg glemmer den her kniv, jeg skulle måske selv trække den nogle gange. Det var det fucking genialt, det spil her. Ja, nej! Ja, helt sikkert. God erstatning for TF2, vil jeg sige. Ja, det er dig. Kom bare ind foran mig med min gun. Fuck, så finisher du ham off, nice. Boom. Det var fucking teamwork, det der. Bag os. Jeg tror, du var bag os. Ja. Yeah. Teamwork igen, mand. Han prøver at sparke dig, så får han bare så får han bare shotgun i face. Okay. Okay, fik han bare roligt. Skyder mig hurtigt, mand. Altså, det er the greatest game of all time, altså. Jeg elsker virkelig, hvor meget... ja, bare virkelig godt game design. Okay, hov, nice, var det dig? Men ikke, yep. Nice. Så er vi alle 3 samlet. Ja. Der står en bandiv så ind. Nu kommer vi alle 3 ved vinduet og skyder på ham. Kan man ikke... den ene han siger... Jeg skyder ham der i luften. Var det dig? Ja. Nice. Nå, ja. Så hans hat, den ligger bare... Der er en hjørnet! Der er en hjørnet! Shit. Mads, dræber. Du bare sparker ham om i hjørnet, og så dør han. Okay, jeg ved, der er liv. Hvis du bare fortsætter livet... Shit. Nej, skal du skudt? Fortsæt livet, ja. Så gå nedenunder, så er der liv lige til venstre. Okay. Du har ret, Mads. Ja, yeah, lige der. Der plejer jeg altid at tage det der. Jeg har kun 20 liv lige nu. What? Okay, jeg skal ikke derhen. Hvad vil du have, en rifle eller en shotgun? Shit. Fuck! Nå, så får du shotgun. Hvordan kunne han one shot? Okay, jeg havde måske mistet. What do you want? What do you want from me? What do you want from me? Nej, yes! Fuck! Yes. Kills. Jeg er sammen med en anden teammate. Hvad ved I? Hvad ved I? Hvad ved I? Shit, det går fucking godt det her game her. Nice. Jeg har 149 point med sådan noget. Damn. Det var dobbelt så meget som mig. Det går fucking godt. Nogle gange så er man bare på en streak. Get wrecked, mate. Checkmate. Checkmate, mate. Fucking one shot. Ja, du bruger den der yellow boy, den er fucking nice. Yellow boy, jeg vidste ikke, det var så OP. Nej, det er virkelig. Jeg tror, jeg er ikke død endnu. Nej. Good shot, boy. Shit, han jagter mig. Yes, han jagter mig. Den så lavet min yellow boy. Yellow boy. Det er dig? Jeg reddede dig lige før, så jeg troede, du var en modstander. Shit. Fuck. Yeah, sweet. Hey, der er en bag os. Han har mega lavt liv. Han er fucking død, man. Der kommer en der. Det gør dynamit. Dynamit. Hvordan døde du ikke? Hvordan den sprang sådan lige oven i det? What? Jeg tror, det er glitchet. Fuck! Okay, kom her, de mister.
Fuckface. Mr. Fuckface, man. Jeg er ikke død endnu, Mads. Nice, jeg kommer ind i baren igen. Ja. Shit, shit. Mads. Okay, jeg trak bare min revolver, da jeg fucking i panik. Jeg spiller på klaveret imens så. Mads. Wrecked, homeboy. Igen med kill. Nej, han endte det. Nej. Vi fik 17 frags. Dude, nice. 17 frags. 17 kills. Nice, dual revolver. Shit, what the fuck? Yellow boy. Jeg er lige bag dig, Nick. Right behind you. Der er en til. Der kommer en ud. Shit, det er måske ikke et så godt sted at stå, fordi... Hvad brugte han? Jeg ved det ikke. Nice, godt arbejde. Så vil jeg også sige, når jeg dør. Okay. Han derinde. Fucking kedelig, at han står derinde. Fucking faggot. Fucking... De teamede op og dræbte mig. De fucking 3. Oh my. Yes, det gik godt. Fucking GG. Fucking most strong. 225, hvad det så end betyder. Ja. Jeg ved det ikke. Okay, det gik fucking godt. Det er en god måde at slutte det på. Jeg siger ikke, vi er gode. Jeg siger bare, at vi kommer på anden og første pladsen hver eneste gang, vi spiller. Det betyder jo ingenting, Mads. Jeg ved ikke noget. Det er bare fordi, vi er heldige. Ja, vi er bare fucking heldige. Ja, det er dig, Nick. Ja, det er det. Yes. Ikke lad skud på broen. Okay, Mads. Jeg genkender så meget den her bro fra Half-Life. Okay, jeg er klar. Jeg tager en dunk. Shut up! Jeg svømmer, Nick. Jeg svømmer! Jeg kommer, Mads. No, Mads. Det var dumt, det her spil. Det er alt for dumt. Hold kæft, mand. Han ligner bare sådan en trist mand at være. Så virkelig, virkelig trist ud. Jeg tænker lige. Another one. Så Mr. HD. Hashtag family. Nick. Hvad så, Mr.? Hvad så der? Det var